nyt der, hvor man går på. Nej. Hvor har du været henne? Jeg er så fuld, lad være. Ej, hvor har du været henne i byen? Jeg ved det ikke. Jeg er bare blevet trukket rundt. Hvad har du? Jeg er bare blevet trukket rundt i dag. Så er du blevet trukket rundt. Jeg synes, jeg vil bruge på hjælp. Skal jeg ringe efter sygehuset? Lad bare. Har du brækket dig? Jeg kan ikke knippe min nabo. Hvad? Jeg synes, jeg ringer til Mie. Jeg bliver så knippe min nabo. Hvem er Mie? Min nabo. Nå. Hun. Du skal da ikke knippe nogen lige nu. Jo, hende med hunden. Vil du knippe hunden? Ja, jeg knipper hende i hvert fald. Jeg har brug for hjælp. Hvad skal jeg gøre ved det? Altså, hvad er galt med jer tre? Hvorfor er den stadig på? Jeg synes, at småbror har trukket stikker på lang tid siden. Ved du hvad det går, der trak han små stikker? Ja, hvis det gør. Hey, seriøst, Benjamin. Ja, hvad så? Hey, seriøst. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Du er derhjemme, er du? Jo. Ja, så ved du også godt, hvor du er henne. Hvad skal jeg gøre? Har du brækket dig? Nej. Skal du brække dig? Nej, men okay. Okay, Benjamin, du bestemmer. Ja. Okay. Der er valgmuligheden mellem at spille med jer et game, eller at jeg ringer til min nabo, som jeg ikke har snakket med i et halvt år nu, og så siger jeg, at hun kommer op og knipper mig. Jeg stemmer helt klart på naboløsningen. Okay, skal jeg ringe til hende, mens I er på? Ja, det går sjovt. Ja, okay, jeg ser lige, om jeg kan få hende til det. Okay, på et tidspunkt, jeg skal finde min telefon. Oh my god, fuck, jeg er så... Hallo? Hallo? Ja. Gør de jo på. Okay. Hey, seriøst, hvorfor? Klokken er kun 1:15! Ja. Hvad er det her? Hvorfor er jeg allerede hjemme? Du kan da sagtens få tage afsted igen, men det er måske verdens bedste idé. Du lyder som om du er sådan lidt fuld. Ej, det var spændt på min computer. Jeg er så fuld. Hey, seriøst. Hvorfor ligger jeg bare til at sove? Måske skulle du gøre det. Fuck dig, Benjamin. Hvad? Fuck dig. Nej, jeg tror faktisk, det er det bedste for dig, men... Jeg har brug for diskoen. Har du brug for tidskolen? Ja, jeg synes, jeg ringer efter min nabo. Jeg synes, jeg har brugt slet af med hende i sådan en halvt år. Jeg vil gerne have 500 kroner på, at du ikke kan få jern på. Hvad? Jeg vil gerne have 500 kroner på, at du ikke kan få jern på. Hold nu kæft. Hvorfor kan jeg ikke få jern? Hvordan får man fucking en hemmelig nummer på? Det synes jeg ringe til en udbyder har du? Hvad? Har du 3? Eller hvad har du? Opkaldsindstillinger. Du skal nu. Det var lige efter. Du skal nu. Fuck, min computer er fucking varm. Jeg synes, jeg lige kom hjem, mand. Det kan være, der er nogen, der har varmet den op for dig. Nej. Jeg synes, Benjamin. Ja. Du er en lydeboks. Okay. Nej. Hey, seriøst. Jamen, helt ærligt. Hvorfor er min computer ikke sådan en lidelig telefon? Hvad siger du? Hvorfor har min telefon ikke sådan en lidelig indstilling? En liderlig indstilling? Det er sådan lidt, hallo Martin, du har været hjemme, klam og ulækker hele dagen. Du har tid til at ringe til hende eller et eller andet. Eller en klamt. Kan du ikke bare ringe, så det behøver du ikke. Jeg synes, nej, jeg har brug for hemmelig nummerbil, så jeg ved hun hvem jeg er. Hvad fanden har du regnet med? Hold nu kæft, Martin, jeg har brug for Benjamin. Når hun siger det. Altså, hvordan fanden har du tænkt dig at spørge, om hun har lyst til at knippe, uden at hun kan høre, hvem fanden det er? Eller hvem det er? Martin, det finder du ud af lige lidt. Okay. Det vil jeg i gerne have. Jeg ringer til jer på nummer. Okay. Mens hun er på telefonen. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor man ringer hende nummer. Men
men du er godt klar over, når du så spørger, om vi skal knippe, og hvis hun så er interesseret, så vil hun gerne vide, hvem der hun snakker med. Ja, Så, så siger jeg sgu da bare, det er mig, og så siger jeg bare, happy number, bitch! Hallo, skal I også være med, når jeg knipper hende? Hvad skal det overhovedet betyde? Skal I være med, hvis jeg knipper hende? Nej. Nej, okay, jeg skal bare høre. Mig vil det sikkert gerne, fordi han ikke har knippet nogen i sin livstid. Hvad sagde han ikke? Nej! Han sagde, at du Jeg synes, nok hvorfor gerne er jeg være med til at allerede fuld knippe nu? sammen med Martin M. Fordi du aldrig har knippet nogen i hele din livstid. Bitch. Altså, hvorfor er jeg allerede fuld? Ja, det må være nogle hårde 2 øl. Okay, fuck dig. Hallo, Ja, du har ret. 1 øl. okay, jeg synes, okay. Hvor slår man, hvis du skulle slå, hvad hedder det hovedet? Sådan slå, så man ikke kan se, hvem du er, agtigt til på din telefon. Hvad vil du så gøre? Det ved jeg sgu ikke, hvad for en telefon har du. Elke, hold nu kæft. Men så skulle du vide, hvad for en telefon der er. Hallo, jeg finder en anden dig. Okay, ej, det gør jeg ikke. Hallo? Hallo? Ja, pik. Så er du helt færdig med det. Jeg synes, jeg er så fuld. Jeg synes, jeg har brug for noget til skolen. Hjælp mig. Det er det mest useriøse, jeg nogensinde har hørt det der. Jeg skulle være, jeg ved ikke, om jeg skulle være. Jeg synes, Kæft, hvor er du særlig, Martin. jeg Du får aldrig noget til skole i aften, og det kan jeg Jo! Jeg så der jo lys nede, da hende der ringede. Hvad siger du? Jeg så der jo lys nede, da hende der gik op. Jeg synes, giv mig nu bare... Hvordan ringer mig hende nummer? Hvorfor går du ikke bare ned og bakker på? Hold nu kæft. Det kan være, hun er gæster. Jeg har ikke snakket med sådan der løg, siden jeg knippede hende sidst. Jeg gider ikke. Ej, hvad er det tager sagt? Ja, jeg gider heller ikke snakke med hende i morgen. Det kan blive lidt svært, som din nabo. Ja, jeg tager hende lige herop, og så knipper jeg hende, og så siger jeg til hende, hallo, det var forkert. Du flytter i morgen. Hold nu kæft. Hallo, hvordan gør man? Jesus, hvordan ringer man hende nummer? Just, ja, i går, der forklarede min mor, hvordan man gør det her. Jeg kan ikke huske det nu. Hallo, Benjamin. Jeg aner det ikke for helvede. Hold nu kæft. Okay, fuck jer, jeg finder ud af det. Jeg er en dygtig mand lige nu. Fuck dig. Det var ikke... Hvor har du været henne? Jeg har været i byen, jeg er så Jamen, fuld. hvor i? Ja, hvor? Hvor i byen? Alle steder. Alle steder. Har du været på Ellebar? Det ved jeg. Nej. Nå. Hold kæft. Anna. Jeg var alle steder. Jeg synes, fuck jer. Det er da ikke vores skyld. Jo. Hvorfor Hvordan det? at jeg ikke... Jeg synes... Kan jeg gå ned og banke på? Kan jeg godt gøre det? Du kan gøre lige, hvad du vil, men det kan godt være, at politiet kommer og lægger dig i en spændetrøje. Okay, så skal jeg lige ud af vinduet og se, om hun stadigvæk har lyset ud. Du skynder! Ja. Fuck! Oh my god. Hold kæft, hvor er det godt det her. Jeg er så glad for, at jeg lige nåede til recording. Ej, come on. Det er simpelthen for godt det her. What? Nej! Jeg kan ikke sætte seriøst, Martin. Au! Hallo! Ah! Hvad er nu din ben, mand? Ah! Ja! The fuck? Slå her i stuen. Det er fucking ideelt, det her, Martin. Jeg synes... Det er den vigtigste dag i mit liv. Hallo? Hallo? Hej. Hej. Hallo, hvad vil du?
Jeg er Bente. Nej, hvem? Hende den anden der? Det var mig med et. Nej. Jeg synes, hjælp mig. Hvad skal vi gøre for dig? Ingen idé. Jeg har brug for at knæppe min nabo. Kan du ikke bare gå og finde en eller anden knæp? Er det ikke bedre? Nej, jeg har knæppet med min nabo så mange gange. Jeg har brug for at knæppe hende igen. Jeg synes, jeg har ikke snakket med sådan 4 måneder eller sådan noget. Men det er bare, hun hilste på mig i dag, og jeg ved bare, at jeg skulle bare bolde hende. Så alle du hilser på dem, får du bare lyst til at bolle. Nej, jeg har boldet hende før. Hun har ikke, jeg synes, det lyder stadig en lang. Du har ikke hilst dem før, ja. Jeg synes, voldræb om hende over. Helt ærligt. Jamen, hvad for en udbyder har du? LG! Det er sgu da ikke udbyderen, det er mærket på telefonen. Har du 3, har du Telia? Har du Telenor, har du Telmor, hvad har du? Ingen idé. Jeg har håndphone. Onphone, okay. Så Ja. skal du gå ind på Onphones hjemmeside, så skal du skrive dit telefonnummer og dit password ind. Det skal du. Det er sådan, det er. Jeg synes, Benjamin. Jeg prøver at hjælpe. Jeg tog sådan, jeg skal bare ikke mig. Godt nok. Så tror jeg, det er en god ting. Der kom... Skal vi ikke i bundhullen? Det er det eneste, jeg kan tænke på lige nu. Hallo? Hallo? Nej, jeg skal lige smide min skjort. Har du lige brækket dig? Nej. Jo, du har. Nej, jeg synes... Ja, okay, der kommer en klump bræk op. Der vil ikke falde ud af min vask. Ud af din vask? Ja, min håndklæde der. Okay, min vask er ren. Hallo? Du sidder sgu da ikke hen med vasken. Benjamin! Ja. Hold kæft. Jamen, hvor er det? Hvor fanden er du hen? Du kan jo ikke nå vasken derfra, hvor du sidder. Jo! Bruger du en papkasse, eller hvad? Jeg synes, du ligger i sengen lige nu. Nej, jeg gør jeg. Hvad? Det gør jeg ikke. Jeg sidder i min stol. Min computer og din stemme ligger i sengen nu. Din computer og min stemme ligger i sengen. Hvad skal det overhovedet betyde? Ja, Benjamin, jeg ligger og putter på dig lige nu. Nice. Det havde jeg slet ikke set. Jeg synes, okay, 2 sekunder. Jeg går lige ned og hænger min skjort. Hallo? Fuck! Au! Hallo? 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 2 sekunder. Benjamin? Ja. Okay, prøv at 2 sekunder. Fuck, jeg er fuld. Hallo? Er du virkelig? Au! Jeg troede, du var helt ædru. Hallo? Hallo? Ja, hallo? Okay, 2 sekunder. Der er en video, du skal se. Skal jeg se en video? Ja. Imens jeg er væk. Hej, mit navn det er William Lund. Nej! Nej! Jeg vidste det. Nej, du må ikke se det, mens jeg er væk. Okay, hvor er du henne? Hvor er du henne? Linken på Teamspeak. Ja, så skal du. Fuck, jeg er fuld. Hallo? Ja, Hey, drenge. Ja. Hvis jeg boller med en nabo, vil I så ikke være med? Nej. Hvorfor? Kan du høre det? Hvordan kan du være skuffet over, at vi ikke vil være med? Kan du høre det? Hør hvad? Fuck, om 2 sekunder. Der er den. Okay. Ja, sæt den højtaler. Ja. Ja, fuck, jeg er fuld. Jeg synes, det fungerer jo ikke, det her. Nej! Hold kæft. Hold kæft, det sejler for dig, mand. Ja. Fuck! Er det her, når du er rigtig fuld, eller er du stadigvæk ikke sådan helt fuld? Nej! Okay, han er helt væk. Au! Jeg kan godt lide bare så stille. Nej. Der er ikke stille i min lejlighed. Nej, jeg snakker ikke så højt endnu. Hold nu kæft. Det er Jeg synes, hvorfor kommer jeg aldrig her hjem? det er smukt. Hvad Jeg siger synes... Det er bare så... næste...
Ja, Marcinelski kan han bare knippe alle mulige mærkelige. Joe kan ikke knippe nogen, og det vil den heller ikke. Okay, 2 sekunder. Men du knipper din nabo. Det er ikke mærkeligt, eller hvad? Nej, hende knipper jeg nu. 2 sekunder, jeg skal lige finde ud af, hvor... Jeg synes, hvorfor kan jeg ikke finde ud af... Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at slå... Jeg synes, min mor hun ringede til mig her, så sagde hun, hallo, hvordan slår man hemmelig nummer til? Og så sagde jeg ud. Og så fandt jeg ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det nu. Men hvorfor skal du have hemmeligt nummer på? Hun skal ikke vide, det er mig, der ringer mig, inden hun vil knippe. Hvad mindre hun vil knippe? Ja, Hvis hun vide, hvordan hun vil knippe, for hun kan tage stilling til, om hun vil knippe. Ja. Hvis hun siger eller med, hemmeligt nummer? hvis hun siger det med, jeg vil gerne knippe, og så siger jeg bare, det er mig. Hold kæft, hvor er det lortet logik. Det er den værste logik, jeg nogensinde har hørt i hele mit liv, det der. Nej. Hvorfor skulle hun sige ja til, at du vil knippe, Hold hvis nu hun ikke kæft, aner, hvem det er? hallo. Jeg skal lige ringe til hende først. Ja, det skal vi. Hvordan gør man det? Hvordan man ringer? Uden at blive opdaget. Jeg skal lige se, om hun stadigvæk har lys med sig. Det er om 2 sekunder. 2 sekunder! Hallo! The fuck? Det er fucking lykkeligt. Okay, der er stadig lys. Hallo? Ja, hallo? Der er stadig lys. Hvorfor min oplader den bare? Okay, 2 sekunder. 2 sekunder. Her. 2 sekunder. 2 sekunder. Helt ærligt, Jesus, lad nu bare. Hvor fucking ringer man med hemmelig nummer? Jeg aner det ikke. Hold nu kæft, Benjamin. Det gør jeg sgu ikke med. Benjamin, du er luder. Nå. Hvorfor kommer du ikke med på Skanderborg? Det har jeg nogensinde. Du har aldrig spurgt mig, med på Skanderborg. Jo! Nej, du har jeg. Martin er luder. What? Ja, præcis! Du har heller aldrig spurgt mig? Team Varus, den er så dårlig. Var det godt, at vi lige kommer ind på løjet, så det er slut. Hvad var det, du sagde i din nabo? Undskyld hvad? Hvad var det, Hallo? du igen? Slut. Han er Mia. Tikkorn. Mia Tiskoen. Ja. Hallo? Hallo? Ja! Hvor er den telefonbog henne? Telefon på. Ja, på min telefon. Jeg kan overhovedet ikke finde hende. Hvorfor er der ikke nogen Discord-billeder? Hvorfor skulle der være det? Der er ukendte kilder. Nej, det lægger hun ikke. Jeg bliver nødt til at ringe til hende nu. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Jeg vil se hende i morgen jo. Okay, 2 sekunder. Okay. Benjamin! Okay. Er du klar på det her? Jeg er så fucking klar. Er du klar? Jeg er klar. 2 sekunder. 2 sekunder. Hej, mit navn det er William Lund. Hold kæft, hvor er der ingen humor, mand. Jeg ansøger hermed til caféudvalget på grund af min kærlighed til Øregård, William Carberg og ikke mindst øl. Ikke mindst øl? Behøver jeg virkelig at bunde øl? Altså, jamen altså, behøver jeg at bunde øl? Hallo? Hallo? Altså, Hallo? Okay, fuck den her film. Jeg synes, helt ærligt, jeg skal virkelig bolle en dag. Benjamin? Det er enten, at jeg boller ind i dag, eller så at jeg om lidt smider alt hvad, så kommer jeg på Skype. Det her, vi er på lige nu, og så spiller vi et spil. Du smider alt, hvad du har på lige nu. Nej, Og så spiller vi et spil, eller? jeg sidder jo allerede nøgen. Du er allerede nøgen. Ja, og jeg synes, jeg kan ikke... Martin! Ja. Du er så grim. Jeg synes, det røde hår, det gør mig vred indeni. Jeg synes, du kan være rød på hele kroppen. På hele kroppen, simpelthen. Han er jo rød, Psoriasis, jo. han er jo rød fra nede og fra oven. Hey, seriøst. Martin, Ja. du er ligesom en somalier. Han er sort hele vejen igennem. Du er bare rød hele vejen igennem. Hallo? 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 Du spiller op?
Nej, seriøst. Hallo, jeg bliver nødt til at finde ud af hende her. Jeg bliver nødt til at vide, om jeg kan ringe til hende med hende nummer. Men det kan jeg jo ikke med. Okay, jeg søger på Google. 2 sekunder. Hallo, vent. Okay, 2 sekunder. Hvad venter vi på? Der er en skriver til mig. Skriver til mig. Nej! Han skriver til mig, jeg var med til at finde. Jeg er så fuld. Jeg har skrevet til ham. Jeg er fuld. Hvem spørger om du er med til 5? En eller anden fra England. Bare lige... Seriøst. Hallo? Ja, hallo? Jeg kan lige ud og kigge på hende sådan. Du går lige og kigger på hende. Jeg går lige og kigger på hendes lyset til en 2 sekunder. Ja. 2 sekunder! Åh! Det bliver så smukt i morgen, det ved jeg godt ikke. Hallo? Ja! Woo! Fuck! Nej! Ja! Hallo? Hallo? Hvad skal det lyde til for? Jeg er fuld. Hallo, søs. Nej. Du vil gerne i caféudvalget, fordi du elsker øl, og derfor vil du gerne bunde øl, ligesom Bjørn Karpe gjorde i hans. Har du gerne til? Bjørn Karpe og... Nej, det kan jeg simpelthen. Tak. Hvad fanden sker der? Ej, men... Med i caféudvalget, eller med ikke? Jamen selvfølgelig vil jeg med i caféudvalget, mand! For satan, mand! William Karpe og selvfølgelig ikke med. Tak. Hallo? Hvad så, mus? Hvorfor spiller I ikke? Jamen, vi har spurgt, om du vil være med, eller hvad? Hvorfor spiller I ikke selv? Nu venter vi jo på dig, jo. Sidder alle, undtagen Martin A, fordi han er så dårlig offline. Hallo? Ja, eller? Hey, så det duer jo ikke. Hvad du ikke? Hvorfor ved jeg ikke, hvordan man ringer til mig hemmelige nummer? Hallo? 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 Nummer. Hvad så? Hemmelige nummer, det vil være så svært. Min mor spurgte, hvad man gjorde, og jeg vidste, hvad man gjorde. Har du kigget under opkaldsindstillinger? Ja, jeg har fundet ud af det. Jeg var under opkaldsindstillinger. Hallo? Ja, da. Det var under opkaldsindstillinger. Jeg har fundet ud af det, uden din hjælp. Nej. Ja. Jeg synes ellers lige, at jeg sagde opkaldsindstillinger. Nej! Okay.
Okay. Okay. 2 sekunder. Hallo? Hallo? Er du klar? Jeg er så klar. Det er jo 10 sekunder. Ja. Hallo? Hallo? Ja. Har den jo ikke, jo. Hallo? Mhm. Han tager den ikke. Han? Var det ikke en pige, du skulle ringe? Nej. Jo. Jeg ringer til hende nu. Okay, hvad fanden var det så lige, du ringede til? Min storebror, jeg skulle høre, om han var hjemme. Okay. Det er fordi, jeg synes, hvis jeg ringer til hende her, ikke? Jeg kommer altid til at være alene. Hjemme. Jeg synes, det er virkelig håbløst, at jeg ringer til hende her. Jeg har virkelig lyst til på en dag. Jeg synes, du skulle gøre det. Skal jeg gøre det? Jeg synes, du skulle gøre det. Martin! Ja. Martin! Ja. Du er med i afstemningen. Skal jeg gøre det, eller skal jeg ikke gøre det? Du føler sgu gøre det. Ja, hold nu. Synes du er bare så liderlig. Du skal da dig, der vil knæppe din nabo. Ja, jeg knipper hende. Okay, du skal jeg skal lige finde ud af, om jeg ringer med hemmelige nummer. Jeg kan ikke have hun vide det er mig, hvis det ikke lykkes. 2 sekunder. Jeg ringer sikkert til mig nu. Hvad? Hvad nu? Ja, hold kæft, Benjamin. Hallo? Hallo? Ja, hallo. Vi Ja. er her stadigvæk, hvis du siger hallo hver 5. Hallo. sekund, mand. Benjamin? Ja, Du er sådan en kusse. tak. Vidste du godt det? Ja, det vidste jeg godt. Ja, 2 sekunder. Hvor er hun henne? Op. El! Jeg stemmer for, at du skal gå ned kun i underbukser. Ned Ja. til naboen, og så banke på. Der er intet problem. Jeg ringer til hende nu. Nej. Kæft, hvor Flappy Bird svært. Fuck ja, mand! Jeg sætter mikrofonen lydløs.
Hey, seriøst. Hallo? Ja, du. Jeg er verdens mest usle mand. Det er godt, du selv kan se det. Du er til intet. Hallo? Fuck! Fuck dig, Benjamin. Hvad ved du? Benjamin, Er det min skyld? ja. Har du tussinerne? Musik. Siger dig. Ej, fuck, hvor er du emo, mand.